Blæs. Hvad mener du? Jeg vil godt tage tænderne ud imens. Hvad tænker du på? Nå, ja, det er frække. Nej, tak. Nå, så finder jeg en anden. Og hvad har damen bestemt sig til? Det er bare smoothie. Det slet ikke er noget. Hvor ser I søde og forelskede ud? Nå, tak. Ja. Vi giftes her om en måned. Nå, I er ikke bare boldkammerater. Ej, vi sidder bare Jeg troede bare, I var gode venner og sådan Nej, noget. vi er kun venner. Kun venner. Og jeres Ja, det er liv så lang tid og hvad I skal have ud af det. I skal ikke have noget alkohol, Nej, ikke noget godt. så man kan blive lidt smålederlig. Nej, det er fint. Nå. Det er vi ikke. Vi har begge to kærester. Nå, I har hver jeres. Vi har hver vores. Har I aldrig tænkt på at gå i seng sammen? Nej. Det skulle I tage at prøve. Jeg tror, det ville klæde jer. Men ved I hvad, forløbig så skal jeg sørge for, at I får det her. Okay? Bund eller bøsse? Ja. Har du set nogle flotte fyre i dag? Jeg skal sige dig. Vores præst er ude at rejse, og min søster her, hun er stangbøden. Hørte du forresten, at jeg knaldede hende, Sara? Men du skulle bare vide, ved du hvad, hun red mig så hårdt, som min pækstreng på dilleren, den sprang.